Hej og velkommen indenfor. I dag skal vi lege med green screen. Den her video, den er speciel til dig, som går med drømmen om at blive en YouTube-stjerne, eller for den sags skyld gør det på Instagram. Og der kan green screen og en mobiltelefon faktisk gøre, at du når et langt stykke hen ad vejen. Lad os se på det. Først og fremmest skal du vide, at der fås et hav af forskellige produkter, og de behøver ikke at være særligt dyre. En ting er tæppet her, du kan hænge op, hvor du har lyst til. En anden ting er sådan en transportabel fætter som den her. Oh! Det var vildt. Den kan du for eksempel stille et sted, hvor du har brug for at lave en baggrund. Det kunne være her. Eller det kunne lige være med de her velcroer her og klister den bag på kontorstolen. Det kan også være, at du kan få en kammerat til at holde den. Det fede er, at den her den fylder absolut ingenting, når den er pakket sammen. Den folder man bare lige sammen. Hupti, hupti, hupti. Og så putter man den ned i den medfølgende bæretaske. Og sætter den ind i et skab. Genialt! Husk, at hvis du godt kan lide videoer på dansk om ny teknologi, så like videoen her, eller subscribe til kanalen, så får du besked, så snart der er nyt indhold. Hvis du vil lidt mere end det, så prøv at tjekke den her. Det er en roll-up som greenscreen, og det fede er, at den er pakket ned i en transporttaske og kan lige stå bag ved en dør, når man ikke bruger den. Den fylder ikke ret meget. Skal du se, noget af det, som er vigtigt at have styr på, når du arbejder med green screen, det er belysningen. Du skal belyse baggrunden på en eller anden måde, så du ikke får alt fange skygger. Jeg har sådan nogle LED-lamper her, som jeg bruger til det formål. Altså, konceptet er lidt, at den ene side må ikke være mørkegrøn, mens den anden er lysegrøn på grund af lyset. Så du skal på en eller anden måde finde ud af, hvordan du kan få et forholdsvis stabilt lyssetup på dig selv. Så er lige det med, at en green screen helst skal være så stor som muligt, hvis du skal kunne bevæge dig rundt på den. Men hvis det er for lige at komme i gang ude på nettet med at lave dine egne videoer, hvor du vil eksperimentere med det her, så er det fint nok med den her bredde, men den skal så heller ikke være, mindre. Det man så lige kan gøre, det er selvfølgelig at zoome lidt ind, så man lige framer sig selv. Nu kan godt se, at nu får jeg ikke sådan et full body skud ud af det. Men hvorfor egentlig bruge green screen, medmindre selvfølgelig du godt kan lide at se ud som om du står på en strand, eller du er inde i storbyen, eller du bare gerne vil vise et produkt, som du taler om. Det er selvfølgelig meget fedt. Men udover det, så er udfordringen, for eksempel her hos mig, når jeg laver videoer, at jeg optager typisk i vores køkken eller rum. Inden optagelsen kan starte, så er jeg jo nødt til, ud over at finde udstyret frem, også at rydde sådan bare nogenlunde op efter morgenmaden fra ungerne og det rod, vi selv har lavet. Sådan at det bare ser nogenlunde clean ud, fordi hvis der er noget, der kan forstyrre en serie i et billede, så er det vist alt muligt roder rundt omkring og bimler og bamler. Og hvis ikke, at du sådan til daglig lige synes, det er fedt at bruge al din tid på at gå og rydde op, i stedet for at være kreativ med at lave en video, ja, så er green screen faktisk et meget godt bud på en løsning. For der kan du lave dit studiebillede eller billede af det rum, hvor du optager i. Så jeg kunne fx bruge green screen til at tage et billede af vores køkkenalrum, der hvor jeg normalt optager, og sætte ind på green screenen, sådan at jeg hurtigere kunne komme i gang og samtidig lave et nogenlunde ensartet resultat, hver gang jeg laver videoer. En anden ting, du skal huske, når du optager med green screen, det er, at du skal have noget afstand til baggrunden. Det hjælper ikke noget at stå klistret op af den her, for det øjeblik, at du gør det, så begynder du at få skygger på baggrunden, og altså skygger fra dig selv, og de kan godt være svære at fjerne i redigeringen bagefter. Fordi det er jo så lige præcis det næste, du skal i gang med. Når du har optaget på green screen, så skal du ind i dit videoredigeringsværktøj, enten det så er Adobe Premiere Pro, eller det er Final Cut, eller noget andet, og lave de her key effects, hvor du fjerner baggrunden og justerer, så det passer. Og det kan godt være noget af et nørdearbejde at komme i gang med. Jeg har masser af gange lavet videoer tidligere, hvor jeg har brugt meget green screen, hvor der ikke har været skide godt. Og med til det hører også, at du ikke behøver at have et stort, dyrt, fancy kamera setup for at komme i gang med det her. Du kan nøjes med en nogenlunde moderne smartphone, der kan optage i en hæderlig videokvalitet. Så kan du bruge de her produkter. Og som du måske har lagt mærke til, så har jeg en mikrofon sættende her på tøjet. Det er en trådløs mikrofon, fordi en anden ting, der er vigtigt, når du laver video, det er, at lyden den er i orden. Men det kommer jeg tilbage til i en anden video. Og inden jeg afslutter helt, så lad mig lige minde om, at der ude på YouTube er i tusindvis af videoer med begynder green screen tricks, så man kan lave alle mulige sjove effekter med green screen i alle mulige afskygninger.
Hvis du kunne lide videoen her, så husk at like og subscribe til kanalen, så du får besked, når der kommer nye tech-videoer. Tusind tak, fordi du så med.